Bare lad være. Ja. Jeg tror ikke, jeg står foran jer ude ved døren. Det er bare sådan, det er hårdt faktisk at lave det der, der er løbende omgang. Det er jo... Ej, de skal jo også tilbage igen. Ja. Er det også tilbage igen jo? Må tiden vise. Hvis I også kommer tilbage igen, så gør det. I skal også tilbage igen. Hold så! Jeg vil se dumme ud. Glas, du snyder. Ja, vi fik ikke ordentligt kamera her på vejen ud, så kunne vi have det tilbage i vejen. Det var imod solen, så det blev sgu ikke godt.